Velkommen til. Velkommen til alle sammen. Håber, I har haft en god dag. Ej, hvor er det grimt, det er ham, det siger. Ej, nej. Brøndby-faner er et muligt lort. Hvad hedder det? Jeg regner med, at vi starter med noget CS. Og vi har også lined op med noget, Wii. Noget fucking fedt Wii, som vi skal spille på et tidspunkt. Masse gode spil der. Hvem har du med i dag? Jamen, jeg har Rasrollo, jeg har Tronix, jeg har... nu skal vi huske dem alle sammen. Grox og Shadow. Sådan der. Der er fire hus på, det er vi. Jamen, jeg skal lige huske det. We are God, lige præcis. Vi regner også med, at vi drikker noget alkohol til de forskellige ting. Men jeg har også lavet en command, der hedder Uopsign Drink. Og det er, hvis I giver for eksempel et top, eller 400 bits, eller 40 kroner, så lover jeg, så tager jeg noget af alt det gode alkohol, vi har taget med. Vi har taget sindssygt meget med. Tusind tak for dit hos, Shadow. Du kom lidt for sent. Men også kun lidt. Han ser. Ah, fuck. Hey, man. Første CS-game. Det er okay, man lige wait for til at starte noget. Jeg har det fint, om min er ude. Jeg går også. Åh, nej. Nej, så. En mere. Du går blød og sagde en hår. Nej! Fuck, hvor er det nederen! Nej, hvor er det nederen, man! Tusind tak, min followhawks, der vækker til streamen. Hvad, Sørensen? Så har du lige opgraderet øjeguff på streamen, hva' Søren? Ja, ja, altså. Shadow, han er det reneste øjeguff. Hvad så, Regensis? Har du lyttet mig med? Jeg vil også være guff, Regensis. Ej, hvor er han ikke død på det der. Sådan der. Hvor er det irriterende. Hvad sker der her? Det er jo det smukkeste af alle. Og så ham der, TC. Shadow. Du får så meget love, mand. Du får så meget love. Okay, det var Grox. Der er så mange at vælge imellem. Vi skal faktisk lige sådan en counter op, tænker jeg. Lige sådan. Og i dag faktisk, så er det jo sådan, at i midnat, eller når klokken står 3, så får vi lige en ekstra time at streame i. Fordi vi skifter. Så tænk dig, at det er en 25 timer stream. Feels good, man. Fuck, det er en dårlig dag. Grox er fucking utilpas. Ej, lille ord. Åh, hvor er det fedt. Hvor er det fedt, mand. Har vi været ude før, eller hvad? Okay, jeg må have fået ham der. Åh, det fik jeg ikke. Mand, står bare altid derude. Mossene drikker. Prøv at høre, Mods. Som i gang. Så kører vi. Slags on, Mods. Og TC rapper om dit navn. Åh, det er bare slet ikke stivt nok til nu. Okay, Senrix. Hvad rimer på Senrix? Men hvorfor har du også... Hvorfor har du også skrevet rapper med det? Rapper? Det er jo meget fedt med rapper. Ja, men rapper noget, så er det med P. Nå. Er det med P? Nå ja, det er selvfølgelig. Rapper. Ah, det feels bad, man. Jo. Ej, fuck det. Prøv at høre, det er ikke nogen, der ser. Jamen, de er i gang med at finde noget, Luca. De er i gang med at finde noget. Oh my god. Han er der er en kund i hvert fald. Ej, hvad det? Altså, jeg siger bare, TC streamer, det gør det samme med Søren, han kunne ramme. No! Hvad skete der? What? Jeg tror, man skal ikke komme til at ramme knappen der. Ramte du der? Jeg tror, vi er nået at stoppe det. Vi kører. Vi er stadig live. Er vi stadig live? Vi er stadig live. Okay. Jeg reddede den. Okay, sygt nok. Okay, vildt. Åh, det var tæt på. Okay, yes. Vildt. Okay, yes, okay. Altså, og den er ikke slukket for den eller noget? Nej, jeg nåede at stoppe den. Hold da kæft. Hold da kæft. Man, hvad fuck skete der lige der? Nej, det var tæt på. Okay, sygt langt. Hold da kæft. Det er så dårligt, mand. Vi er fod over samt. Hold da kæft. Det. Hvad skal jeg tabe? Jeg har lyst til at give ham en møsser. Jamen, så kom da, Søren. Skal du give så kom. Kevin Pryde. Ej, nej, kom nu! Nå, det tog du ikke på dig! Bane. Jeg tror, du ikke kan give dig på kinden. Jeg giver dig på kinden. Kevin Pryde. Jeg er ligeglad. Det tager jeg fandme ikke. Du er dårlig at spille gay chicken med, kan jeg godt. Det er. Det går ikke. Det går heller ikke til min. Er jeg så trist på hver? Altså, Louis, ja. Prøv at se den der her. Og det, vi prøver inden, det er sidst lovligt. Nej! Nej. Ej! Shit! Okay, det er ud over det hele. Tastaturet lige nu. Nej.
Nej. Tankanog so kent som maskaten. Today we have a quiz for those who are watching right now, smile face. Let's just start. How many subs did TC get during his 25 hour stream? Got the votes in? Alright, let's find out who really was there the whole stream. Shadow, giv et top til Sessinator! BM-manden! Kåre for fanden, mand! Vælg at subscribe, 1000! Kåre, giv et top til Oscar, mand! Velkommen til Victory! Løve, min mand! Resubscriber for fucking 14 måneder, mand! Fuck, hvor er det meget, mand! Er du sindssygt? Hej, venner! Red Eye subscriber, mand! Hey! 1000 tak! Så er der fandme sop! Giver han til Lad CS! Velkommen til... Nexal CS har valgt at subscribe til Prime. Kæmpe fornøjelse, men velkommen til Viking Hustler Fucking Club. Moment, mine alerts virker ikke i dag, så kunne jeg nok have fortalt dig, men velkommen til Viking Hustler Fucking Club, man. Kæmpe fornøjelse, man. Jeg dør, man. Tusind tak for det. Welcome to the club. Send nogle tag. Stop. Hvor er det i orden, mand? Udopstegn drink, det er fandme i orden. Udopstegn drink, så drikker vi fandme. Jeg bunder bare den her. For fanden, så kan du bare drikke noget mere. Yeah. Velkommen i Viking & Hustler Club, mand. Jeg har ikke tur på det her. Tid og Tony, giv dig et shop til Trevor. Velkommen til. Trevor, velkommen til Viking & Hustler. Concord giver Skunk et sop. Kæmpe fornøjelse, men velkommen, Skunk. I det vikinge. Concord giver et sop til Apex. Velkommen til Vikinge Hustler Club. Nu vælger jeg subscriber, man. Velkommen til Twitch TV. Fucking welcome to the fucking Vikinge Hustler Club. Tusind tak for det. Luca, man. Velkommen til. Skal du have en drink eller hvad? Velkommen til Vikinge Hustler Club, man. Du skal ikke sidde med det der kogspyr, det fucking væk. Velkommen til Vikinge Hustler Club. Mamma. Sætteren, giv os op, Diana, man. Velkommen til Viking & Hustler Club, Diana. Welcome. Der kom sop for fantasy, du skal vinde. Kom der sop? Hvor er det stærkt, man? Hvor er det stærkt? Kom nu, TC. Oh, fuck! Fucking subscribe til Brian, man. Tusind tak for det. Mine alerts, de har været helt fucked off. Men tusind tak for at give et sub til Sendag. Kæmpe fornøjelse, man, og velkommen til Vikinge Hustler Fucking Club, man. Kæmpe fornøjelse til Cortex, my man. Velkommen til Vikinge Hustler Fucking Club, man. Sådan der, så er det mål noget. Var det så for det stærkt, det der, man. Send nogle tanks ud i chatten. Tusind tak for det, man. Kæmpe fornøjelse. That's all the subs that were throughout the stream. Whole 20 subs. This was unfortunately my only question in the quiz. But if it's good that they are being made, I'll do more in the future. See you lads later.